Og nu vil den hemmelige ninja-politi gå ind og købe noget sundt til dagen. Ja, jamen altså, det er så min NK 4510 nu. Ja. Hej baby. Hej. Må jeg så lige lave et interview? Ja, det ved du hvad. Det er godt, du har fået købt noget sort mad, det er nu. Ja, altså, det vil jeg faktisk godt lige sige. Men kan få, er det vigtigt, at man får noget jern til kroppen. Det er rigtigt. Det har man købt ud. Så er det vigtigt, at man får grøntsager til. Kartofler, det er rigtig godt. Du købte det, skat. Og så selvfølgelig noget mad, så vi knogler af. Det er skat. Det er jo virkelig godt. Så har du nede der, skat. Ja, altså mor, jeg fik altså kun et sådan 20-tal i dag i matematik. Skat, det ved du også godt er okay. Nå, okay. Det var fedt. Ved du hvad, skat, ja. Jeg ved, så står jeg over. Ja. Skat, nu er det mig, min. Skat, Men altså, som det er skyde ind der udfælder. Jamen, ved du hvad, skat, det har du bare snakket om det der, skat. Det er okay, hvis du lige smutter på det. Det kan jo ske fejl og mør. Ja. Det var fandme tæt på. Se, det er så tæt på. Ja. Det var ikke så godt. Nå, men ja. Det er ikke altså. Hvad kan vi prøve med det SOK? Det er det, godt. Det er det, jeg kan. Ja, nå. Men jeg står lidt for. Ja, okay, så smutter jeg igen.